Tag på eventyr i Nykøbing Falsters gader. Løs gåderne og udforsk dele af byen, I normalt ikke får øje på. Go Mystery viser jer rundt i byen og giver jer historierne om de steder, I kommer til. Undervejs skal I løse opgaver ved at se grundigt på omgivelserne. I skal tænke både kreativt og logisk, og så skal I samarbejde. Kan I finde gennem hele mysteriet? Åbn æsken fra Go Mystery. Det bliver både sjovt, mystisk og lærerigt.